Jeg hedder Leila Klumby, og jeg ejer virksomheden Life Journey Institute, som jeg har haft siden 1995. Jeg er uddannet healer, klaverjant rådgiver, regressionsterapeut, farveterapeut, tarotlæser, både almindelig tarotlæser og terapeutisk tarot. Og så underviser jeg rigtig meget i meditation, regnbuemeditation, som er min favorite. Trækker vejret ind. Og lad farverne løsne, regne, oplyse. Hvad synes du meditation er? Meditation, hvad det er? Hvad det, kan det? Det kan mange ting. Altså det handler også selv om, hvad man selv, hvor meget magt man giver det. Det kan give en fokus. Mm. Jeg får sindssygt meget selvindsigt af det. Det giver en bevidsthed om, hvad der sker i din hverdag, og hvordan de ting påvirker dig. Yeah. Det, jeg kort fortalt kan hjælpe dig med, det er at finde ro, balance, harmoni indeni, og så have den her vidunderlige, stærke jordforbindelse. Og har du alt det her, så kan du møde verden og hverdagen med alle de udfordringer, store og små, der nu er. Og husk altid, alt er lige, som det skal være.